Velkommen til en lille video om foredraget Kroppen huskede overgrebene. Jeg hedder Annette Winston Ritz, og jeg er forfatter og kropsterapeut. Og jeg vil på foredragsaftenen fortælle om, hvordan overgreb, både fysiske, voldelige og seksuelle overgreb, sætter præg langt i ens liv og krop og DNA. Vi starter ud, håber jeg, lidt hyggeligt med tapas, og man kan købe øl og vin og vand til. Og ved 19-tiden, der begynder jeg at holde foredraget. Her vil jeg fortælle om, hvordan det har været at vokse op i en dysfunktionel familie, der udadtil så ud som om alle andre, næsten helt idyllisk, fordi min mor hun spændt uld, og min far han havde får og hjemmegartneri, og vi solgte frugt og grønt ud i vejen, så det var egentlig sådan en lille smule Morten Korch-idyl, hvis man kan kalde det det. Men indadtil, der var det ikke særlig rart. Så jeg vil fortælle om, hvordan man som voksen alligevel kan nå dertil, hvor man faktisk har et rigtig godt liv, og man, som jeg i hvert fald, ikke vil på nogen måde bytte det for noget som helst. Jeg håber at se dig. Og den dag, jeg håber at se dig, det er onsdag den 30. april kl. 18-21 på Café Carlos og Diegos. Du kan tilmelde dig ved at klikke på linket her. Og så er der bare tilbage at sige, at vi ses.